Jeg vil vise, hvordan man kan oprette en quiz ud fra nogle quizspørgsmål i spørgsmålsbanken. Og vi opretter quizzerne i Edcom. Så når man er kommet ind i Edcom, ser det for eksempel sådan her ud. Og det hold, jeg vil vise, det hedder Matematik B-skabelon. Det er jo der, vi laver quizspørgsmål til B-niveauet. Og jeg går ind i quizzer. Og jeg vil lige gå en omvej til spørgsmålsbanken, bare for lige at vise, at der er kommet et nyt ikon her, som gør, at man kan duplikere spørgsmål i spørgsmålsbanken. Det er rigtig smart, hvis man skal lave spørgsmål, flere spørgsmål, der ligner hinanden, altså hvor der bare er en lille variation. Så der kan man bruge den her. Men jeg går lige tilbage. Og vi er herinde i quizzer, og så i stedet for at gå i spørgsmålsbanken, så går jeg nu til quizhåndtering, fordi det er der, man bygger sine quizzer. Og jeg vil oprette en quiz. Og den skal handle om potensregneregler. Og man kan sætte et offentliggørelsestidspunkt, men hvis ikke man piller noget her, så bliver den bare offentlig med det samme. Man kan også sætte en tidsgrænse. I det hele taget, der hvor der er små spørgsmålstegn, der kan man jo sådan lige få lidt hjælp her, ikke? Så hvis der står 0, så er der ikke nogen tidsgrænse. Så må kursisterne være lige så længe om at lave quizzen, som de vil. Jeg vil ikke tilknytte noget modul nu. Jeg kan skrive en beskrivelse her. Det vil jo være rigtig godt. Det bør man nok gøre. Og lige sådan, man kan lave nogle søgeord. Men det springer jeg lige over for eksemplets skyld. Og så vil jeg indstille her, at man godt kan gentage quizzen. Det kan man nemlig selv indstille, om quizzen kan tages flere gange, eller om man kun kan tage den én gang, og så er det det. Men det synes jeg godt, den må kunne tages flere gange. Og man kan også indstille, om kursisterne må træne, inden at de afleverer quizzen. Det betyder, at alt deres træning er sådan set usynlig for læreren, for systemet. Det bliver ikke gemt, så deres træningsresultater, de er helt private. Dem kan vi som lærer ikke se. Og så skal vi tilknytte nogle spørgsmål fra spørgsmålsbanken. Nu er det jo rimelig overskueligt, når jeg kun har lavet 5 spørgsmål. Men lige om lidt kommer der til at lægge en masse spørgsmål nedad her, og så kan man sortere lidt i det her. Og filtrere de spørgsmål, man har brug for. Så kan man trække spørgsmålene over på den der måde, og det er jo fint nok, så længe der ikke er så mange. Men på det tidspunkt, hvor man kommer ned og skal hive meget langt nedefra, så er det smart, at der er lavet de her plusser, som bare hiver spørgsmålene over. Så det kan vi lige gøre. Og rækkefølgen, den skal vi også lige have ordnet her. Der hiver og trækker man bare. Så nu har jeg fået alle de spørgsmål over, som jeg gerne vil have med i min quiz. Og så skal jeg bare gå op og sige gem og vis. Så kommer jeg nemlig ind i quizzen med det samme og kan lige se, hvordan den ser ud. Ja, og der får man jo så et spørgsmål ad gangen. Og respons på det spørgsmål. Og næste spørgsmål. Men jeg klikker lige tilbage og viser, hvordan man kan som lærer prøve at logge ind som kursist og se, hvordan det ser ud. Så der går jeg op her i vælg hold, og så går jeg ned til det sidste punkt, der hedder administration. Og så vælger jeg log på anden bruger. Og så skal man finde en testbruger. Og jeg har logget i hvert fald en, der hedder Gavs ind i det her rum som testbruger. Så ham logger jeg lige på som. Og så går vi ind i rummet. Han er med i de her rum. Og så skal vi lige finde quizzerne. Og der står lidt. Ser lidt anderledes ud, når man er inde som medlem, som kursist. Så nu er der jo kun én quiz her. Der er kun én quiz, nemlig potensregneregler. Og her der kan jeg vælge enten at tage den som træning, eller tage
quizzen. Nu viser jeg lige, hvordan det ser ud, når man træner. Så. Så får man umiddelbart respons. Ja, så det var noget om, hvordan man opretter quizzer. Og ja, jeg kan lige sige, når man er færdig med at teste quizzen som en testkursist, så går man herop og skifter tilbage til sig selv. Sådan, så nu er jeg tilbage til mig. Så når man skal oprette en quiz, så går man altså ind i den klasse eller det hold, hvor man skal lave quizzen. Og så går man ind i quizzer og quizhåndtering og trykker på opret quiz. Ja, det var det.